Hey guys, og rigtig mange gange velkommen til den her video. I dag er det onsdag den 10. august 2022, og lige nu der sidder jeg i min spisestue. Klokken den er lidt i 11. Jeg har faktisk haft en ret travl dag i dag. Jeg vågnede og tog direkte til hudlægen. Min hudlæge den ligger i Valby, så jeg tog toget dertil og havde en tid her 9.30. Og jeg fik simpelthen den gode nyhed, at jeg faktisk snart skal stoppe på isopiller. Jeg troede, jeg skulle være på dem indtil december, julagtigt. Det var det, han sagde til at starte med. Men han sagde simpelthen, at han synes, at min hud er blevet så pæn, at jeg faktisk bare skal tage mine piller ud, og så får jeg en ny recept her, når jeg får taget blodprøve, og efter det, så er jeg færdig. Så det er sådan om cirka en måned, jeg er færdig, og sådan, det er helt vildt. Så må vi bare ikke håbe, at min akne kommer igen for tredje gang. Og så når der er gået et halvt år, så vil jeg rigtig gerne have laserbehandlet min ar væk, fordi jeg har faktisk nogle indhulinger ar-agtigt. Og jeg vil gerne bare have helt glat hud. Man kan ligesom se, at der har været en masse akne, men det er faktisk helt glat. Men det kan man få taget væk med sådan noget laserslibning. Det skulle gøre vildt ondt, men jeg tror, det er værd. Og her på den anden kind, kan jeg også se det. Så det er selvfølgelig en rigtig god nyhed, og så har jeg også endnu en sindssyg nyhed, men den venter jeg lige til at forklare. Jeg har lige spist lidt morgenmad. Jeg fik et blødkogt æg og to ristede brød med noget ost. Og nu vil jeg faktisk bare hoppe i bad, fordi at det trænger jeg faktisk lidt til. Så jeg har mig ind i bruseren, og så kommer vi egentlig bare i gang med dagen. Det jeg ved, det er bare sådan nogle slow days, hvor man tager tempoet lidt i ro. Jeg har virkelig lavet meget de her dage, og i går var jeg knap nok hjemme. Så det var virkelig rart sådan lige at tage mig god tid med det hele. Jeg har været i bad, og jeg er helt fresh and clean nu. Jeg er også begyndt at spille Heyday igen. Altså, kan I huske Heyday? Jeg er i level 34, og hvis I også spiller Heyday, så gå ned og skriv jeres det der game-ting. Så kan vi blive venner derinde, og så kan jeg se jeres gård, og I kan se min gård. Det er fordi, jeg har fundet min gamle gård, for jeg har spillet i sådan for virkelig mange år siden. Det er derfor, jeg allerede er i level 34. Men jeg har også fået lyttet til lidt masser af holdet. Det elsker jeg. Altså, det var sådan, det minder mig også om, da jeg var lille. Så det har vi altid hørt i radioen hjemme hos mig. Men nu er klokken faktisk allerede 1:15. Jeg har også lavet lidt administrativt bag kameraet, som jeg ikke lige har set. Jeg skal også fortælle jer om den store nyhed. Men jeg vil lige sætte ovnen til at varme op, fordi at her forleden, der lavede jeg noget lasagne, så det kan jeg spise til frokost, fordi min mave, den rumler faktisk allerede. Så det vil jeg lige få gjort, og så skal jeg lige have skrevet mig nogle mails, imens at ovnen, den opvarmer. Klokken den er lidt i 2, og jeg har lige varmet en ordentlig portion lasagne. Det var lige det sidste, jeg havde, og det er bare perfekt. Altså, min lasagne er så god, den smager virkelig godt. Fuck, hvor det bare typisk mig, det her. Jeg tabte min kniv på min sofa. Altså, stop. Nå, jeg fik det lige taget væk med en varm klud. Jeg følte til langt, sådan jeg bare har lavet sådan en vlog herhjemme. Det er jo hyggeligt. Jeg sidder og ser sådan et program på TV2, der hedder Vi drukner i rod. Og hvad hed hende der engang? Jeg læste hende der. Hvad hedder hun? Marie Kondo. Ja. Fuck, hvor sjov. I sådan 2015 eller sådan noget, der læste jeg hende her Marie Kondos bog. Jeg læste i hvert fald sådan en oprydningsbog, hun havde, fordi jeg synes sådan noget var mega interessant og sådan noget. Og det er et helt vildt program. De har sindssygt mange ting, og så bliver det sådan lagt ud i sådan en hal, og så skal de sortere fra, og så til sidst bliver det sådan flot hjem. Ej, jeg elsker sådan nogle programmer. Så det er faktisk det, jeg lige sidder og ser lige nu. Nå guys, jeg tænker lige, at jeg vil sidde og gøre mig lidt klar. Fordi i dag, der bliver det faktisk en rigtig god dag. Det har været en ekstrem god dag indtil videre. Og det vil jeg selvfølgelig også gerne fortælle jer, hvorfor. For jeg føler også, at der er rigtig mange ting, jeg lige skal sådan opdatere jer omkring. Okay, så for det første, så i forhold til den video, jeg lagde ud sidste mandag. Det var jo en vlog fra, da jeg var i Nice og hen og besøgte Silla og Angel. Vi havde lige sådan en lille ferie sammen der. Og der brød jeg ligesom sammen, fordi jeg blev rigtig ked af det over, at der var nogen, der havde skrevet noget inde på sådan en anonym gossip-app. Fordi de ting, som personerne havde skrevet, de var bare overhovedet ikke sande, og jeg blev bare rigtig ked af det. Og det lagde jeg ligesom ikke skjul på. Det var faktisk også meningen, at jeg sådan der ville klippe alt det der ud, men jeg valgte netop at tage det med for sådan at vise jer bagsiden af medaljen og sådan virkelig vise jer sådan der the real deal og være sådan lidt ægte med jer. Nå, men efter jeg lagde den video ud, der har jeg simpelthen fået så mange søde beskeder. Altså, det er helt vanvittigt. Jeg har prøvet at svare på de fleste, jeg kunne svare på, men når der er så
mange lange, søde beskeder, så man bliver bare så overvældet. Så jeg vil bare sige fælles tusind tak her i den her video. I er simpelthen så søde, og sådan, jeg kan slet ikke sådan beskrive min taknemmelighed for jer. Altså, I er virkelig altså de bedste nogensinde. Al kærlighed til jer, det er virkelig sådan nogle mennesker som jer, der burde være flere af. Nu skal jeg lige have den her foundation ordentligt ud. Ens læber, de er så irriterende på isotretinoin. Jeg kan også nogle flager. Nå, men jeg vil i hvert fald bare sige tusind tak for alle jer. Altså, I betyder så meget for mig. Og sådan, jeg er så glad for, når jeg møder jer ude i virkeligheden, og jeg sådan sætter virkelig pris på jer. Så jeg vil egentlig bare lige i den her video sige tusind tak for støtten, og tak for alt. Altså, jeg kan ikke engang takke jer nok. Jeg er simpelthen så privilegeret af at have så sød en følgeskare. Det er helt sindssygt. Så det var egentlig bare lige en opdatering på sidste mandags video. Og så er det også bare virkelig gået op for mig, hvor mange af jer, der sådan rent faktisk ser alle mine videoer hver mandag. Der er så mange af jer, der skriver til mig, at I virkelig sådan der ser frem til hver mandag, fordi at der lægger jeg en video op. Og det gør mig simpelthen bare så glad, fordi at sådan, det er jo til jer, jeg laver de her videoer. Selvfølgelig også, fordi jeg selv synes, det er sjovt, men I gør mig simpelthen så glad. Og der er også rigtig mange, der skriver til mig, at I føler sådan, at jeg er sådan mandagsveninde, eller jeg er sådan internetveninde. Og det skal vi bare alle sammen være. I er også alle sammen min internetveninde. Og nu skal I bare forestille jer, at I sidder hjemme hos mig, og vi sidder og gør os klar sammen. Jeg sidder og lægger makeup, og så siger jeg til jer, at jeg har verdens sygeste nyhed. Som sagt, så bor jeg i en lejlighed lige nu. Mega fed lejlighed. Jeg har også en lejlighedstur oppe på kanalen, hvis I har lyst til at se den, eller hvis I ikke har tjekket den ud. Den her lejlighed, den har seriøst været min drømmelejlighed, og det var helt surrealistisk, da jeg flyttede ind i den for 2 år siden. Jeg gik i 3.G, og altså, jeg kan slet ikke forstå det. Nogle gange så har jeg stadig lidt hjertestop over det. Jeg har også en flyttevlog derfra. Men det, der simpelthen sker, det er for, ja, hvornår var det? I november 2021, altså et år efter jeg ligesom er flyttet ud, der får jeg en mail fra min udlejer om et eller andet med, nu er det her kapitel slut, og hun vil gerne sælge lejligheden. Og jeg blev selvfølgelig virkelig ærgerlig, fordi jeg var sådan, okay, jeg har kun boet her i et år. Altså, og det skal lige sige, at jeg troede, at jeg var på ubegrænset leje, men det var vist noget med, at kontrakten var på et år, og så ville den blive forlænget efterfølgende. Jeg ved godt, jeg ser lidt sjov ud lige nu. Kontrakten, den blev så aldrig forlænget, fordi jeg troede som sagt, at det var ubegrænset, og jeg havde ikke lige, yeah, I don't know. Og det var så her, hun sendte mig den her mail, men sagen er den, at hun sendte mig den her mail, efter der var gået 12 måneder. Og når der er gået over det et år, så fortsætter lejekontrakten som hvis den var ubegrænset. Men jeg researchede mig ret meget frem til det, og fandt så ud af, at jeg som lejer minimum har 12 måneder til at skulle finde noget nyt. Så det sagde jeg selvfølgelig til min udlejer, og hun var i kontakt med en advokat, eller sådan, bare lige for at få styr på sådan reglerne. Og jeg får så et svar om, at jeg selvfølgelig har 12 måneder, fordi det er sådan reglerne er. Hun kan ikke bare sælge lejligheden, det må man heller ikke med en lejer i, fordi så hvis hun solgte den, så vil hun sælge den med mig i. Det er også sådan, man er virkelig godt stillet som lejer, altså sådan, man har virkelig mange rettigheder. Men det, som hun så godt må, det er, at hun må godt sige, at jeg vil gerne flytte ind i min lejlighed, og så har jeg 12 måneder. Så det var det, der skete. Hun sagde nemlig, at hun gerne selv ville bo i lejemålet, som er den her lejlighed. Så derfra, der havde jeg 12 måneder, og det er derfor, det hedder 1. december 2022. Det er der, min lejekontrakt den opsiges. Og jeg har selvfølgelig skulle finde noget nyt inden, og jeg har sådan ikke givet og sådan stress over det. Jeg havde sagt til mig selv, sådan i august, der begynder jeg sådan at lede, fordi så er der 3 måneder til. Okay, 4 måneder, men det gør det bare i god tid. Og jeg havde tjekket sådan på boligportalen, og altså lad mig bare sige det sådan, jeg føler virkelig, at København, det er altså, der er ikke særlig mange lejeboliger sådan tilgængelige. I hvert fald ikke i sådan indre København og Vesterbro, som var sådan der, hvor jeg virkelig gerne ville bo. Jeg fik skrevet til 2 forskellige lejligheder. Den første, den fik jeg slet ikke svar på. Og så lige pludselig i går, da jeg var nede ved min cykel, så får jeg bare et svar fra en lejlighed, der ligger på Vesterbro med sådan, hey, kan du komme til en fremvisning her kl. 15.30? Og jeg stod bare sådan, ja, selvfølgelig, jeg kommer. Så jeg var lige ude og ordne nogle ærner i går, og så tog jeg altså til den her fremvisning kl. 15.30, hvor jeg mødtes med en udlejningsassistent, og hun var mega, mega sød, at jeg kom op og så lejligheden, og den var så flot! Lejligheden, den ligger på Vesterbro, som sagt, den er 150 kvadratmeter stor. Oh, what? Altså, nu er jeg bare ærlig med jer, ikke? Den var i hvert fald virkelig, virkelig, virkelig flot. Sillebensgulv, dobbeltdøre, det hele. Så altså, den her lejlighed, den er virkelig, virkelig fed, og jeg elsker den. Jeg elsker også beliggenheden, og det er det fedeste. Men den lejlighed, jeg har fået, den er også bare mega, mega fed, sådan på hver sin måde. Det er sådan, det er begge to mine drømmelejligheder. Der gik derfra, der havde jeg faktisk en ret god mavefornemmelse, og hende her udlejningsassistenten, hun bad mig egentlig om lige at, sådan, at gå hjem og skrive en mail, hvor jeg bare lige skrev lidt om mig selv, hvis jeg havde lyst. Men det havde jeg selvfølgelig lyst til. Jeg tog så hjem, fik skrevet den her mail, og så da jeg vågnede i morges, så kigger jeg på min telefon, og så ser jeg bare, at jeg har fået en mail, hvor der står sådan, kære Louise, vi vil rigtig gerne tilbyde dig at lege. Ah, lejlighed! Så jeg fatter ikke, hvordan, men jeg... What?
Men jeg har fundet en ny lejlighed. Og det er bare sådan, jeg er glad, fordi sådan, det har været virkelig, virkelig fedt at bo her. Jeg elsker den her lejlighed. Men der har også bare været nogle ting, der har gjort det lidt øv og virkelig sådan fucket med mine følelser. Så nu flytter jeg. Det var 2 gode år i den her lejlighed. Og hold kæft, der er sket meget sådan med min karriere og med mit liv og med mig selv. Og altså what? Men nu er jeg også bare klar til, at et nyt kapitel starter. Jeg er i hvert fald bare sindssygt taknemmelig for alt det her. Og det er jo selvfølgelig også takket være jer, fordi jeg har lyst til at følge med. Og fordi I godt kan lide det, jeg laver og sådan noget, så det er jeg bare super glad for. Det bliver også helt mærkeligt at skulle sige farvel her, for der er virkelig mange gode minder her. Men jeg ved, at man også kan starte andre nye gode minder et nyt sted. Og så er der måske nogen derude, der tænker, hvad skal du dog bruge al den plads til? Men hvis man kan sidde i sådan en lejlighed, så vil man også gerne sidde i sådan en lejlighed. Også fordi, så kan jeg have separat soveværelse, jeg kan have et kontor, jeg kan have en spisestue, jeg kan have en stue. Og sådan, det er jo rum, man egentlig godt kunne bruge, ikke? Så det er jeg virkelig, virkelig glad for. Ej, og der kommer selvfølgelig flyttevlog og det hele. Ej, det bliver så fedt, jeg glæder mig allerede. Jeg laver lige min øjenbryn her. Det er lidt svært at gøre, mens jeg multitasker. Jeg skal også snart have et brow lift igen. Så fik jeg lige lagt en makeup, og det var virkelig tiltrængt. Så er vi klar til dagen. Men sagen er den, at jeg skal jo flytte. Og det er ikke nogen hemmelighed, at jeg sådan med tiden med de her 2 år, jeg har boet, har virkelig sådan har fået mange ting. Og jeg skal virkelig lave sådan en declutter af mine ting, inden jeg flytter. Det tænker jeg er sådan en perfekt mulighed. Så inden jeg flytter, så kan jeg sådan rydde ud i alle mine ting. Altså alle produkter, makeup, bare generelt sådan ting, jeg har. Det kan være, der er nogle ting, jeg ikke skal bruge længere, og det kan være andre ting, jeg skal sælge. Især mit tøj skal jeg virkelig sådan have kigget ud i, fordi det er heller ikke nogen hemmelighed, at jeg får rigtig meget tøj ind hver måned, og på den måde, så skal jeg virkelig også have noget tøj ud, før det hele kan give mening. Og her, der synes jeg bare, det er ret vigtigt, at man sådan kan genbruge, så derfor så har jeg sådan et princip med, at jeg altid donerer mit tøj eller sælger det, og det kan jo være noget af det tøj, som hænger inde i dit skab, som måske var et fejlkøb, du aldrig nogensinde har fået brugt, eller bare sådan tøj, du ikke bruger længere, eller sådan sidder dårligt på dig. Det kan jo være, at det sidder godt på nogle andre, eller at tøjet får et helt nyt liv et helt andet sted for nogen, der rent faktisk virkelig er glade for det og kommer til at gå med det meget mere, end du vil gøre. Så jeg har faktisk også teamet op med Thijs i den her video. Måske er der allerede nogen af jer, der ved, at det sted, jeg som sælger mit tøj og ting og møbler, det er inde på Thijs. I kan hoppe ind og følge mig derinde. Jeg hedder Louise Madsen, ligesom jeg gør på Instagram. Der kan I også hoppe ind og følge mig. Men Thijs, det er altså den platform, jeg bruger til at sælge tøj, og det er også helt klart en kæmpe anbefaling til jer. Jeg skal nemlig lige ind i mit tøjskab, det har jeg sat mig for i dag, fordi jeg lige skal se, om der er nogle ting, jeg kan sætte til salg, og det ved jeg, der er. Og så kan jeg også lige vise jer, hvordan at jeg sælger det på Thijs, og hvordan det hele er blevet sat op. Fordi jeg synes i hvert fald, at alle burde få en Thijs. Det, der er smart ved Thijs, og som jeg også godt kan lide ved Thijs, det er ligesom, at man kan gå ind, og så kan man følge folk derinde. Så hvis nu du synes, at der er nogle profiler, du synes har en mega fed garderobe, eller der er en person, der gentagne gange ligger noget fedt op, du godt kunne tænke dig at købe, så kan man ligesom følge de her personer, og så kan man også like ting, og det sådan, fungerer faktisk lidt ligesom Instagram. Det er mega, mega smart, og jeg bruger det faktisk også ret tit til lige at sidde og tjekke, for det kan jo godt være, at man lige finder nogle fede fund. Men også til dig, som mere bruger Thijs til at sælge ud, der er appen altså også helt genial. For det første, så er der sådan noget, der hedder Thijs Coins, og det vil sige, at du får sådan nogle diamanter ind i sådan en cash store, så du optjener de her point, og der har jeg altså brugt meget. Jeg har både fået 45 dages gratis til på Podimo, og ja, man kan have alt muligt. Man kan få en måneds gratis Viaplay, alle mulige seje ting, så det synes jeg virkelig er en fed feature. Derudover, når du skal sende nogle ting, så er det også bare mega smart. Jeg har også vist det i en anden video, men hvis folk gerne vil købe de ting, så kan de bare trykke på afgive bud, og så kan de ligesom byde. Her kan du så acceptere eller komme med et modbud, og så får du ligesom bare, når begge de har bekræftet købet, den her kode, som er den der DAO-kode. Så pakker du faktisk bare tingene og skriver den der DAO-kode på, og så ned et sted, hvor de sender DAO-pakker. Og så sender du den bare. Jeg glemte faktisk lige at sige noget, som jeg egentlig synes er mega relevant. Thijs, de benytter sig nemlig af et sikkert betalingssystem, som hedder Safe Payments. Safe Payments er nemlig det her sikre betalingssystem, som ligesom gør det nemt for både køber og sælger at købe og sælge ting på Thijs. Det er nemlig sådan, at pengene ligesom bliver holdt på, indtil at alt er, som det skal være. Og så bliver begge parter ligesom sikret, indtil at købet det er færdigt. Det synes jeg i hvert fald selv er mega fedt, det der med, at det er så sikkert og sådan safe og sådan handle over Thijs. Man bliver i hvert fald ikke snydt. Og inde på min Thijs-profil, der kommer jeg altså ikke kun til at sælge tøj. Jeg skal jo flytte, så jeg kommer også til at sætte nogle af mine møbler til salg derinde. Det kan jo være, at nogle af jer måske er interesseret. Jeg kommer blandt andet til at sælge min seng, som har været sindssygt efterspurgt. Så ja, det vil jeg bare lige sige. Jeg har også glemt lidt pudder. Lifehack, brug en beautyblender til pudder, så sidder det meget mere sådan setting-agtigt. I den lejlighed, jeg skal hen i, der er der nemlig ikke et walk-in closet. Og jeg har været mega privilegeret at have et walk-in closet her, men jeg er også blevet rimelig vant til det, og den kan rumme lidt mere end et almindeligt skab. Men i min nye lejlighed, der skal jeg ud og anskaffe mig et rigtigt skab, så der bliver jeg ligesom nødt til lige også at have lidt plads. Så det her, det er mit walk-in skab. Man kan godt se, at det lyder lidt. Så jeg vil selvfølgelig rigtig gerne lige få sorteret lidt i det her, så jeg kan lægge noget op på min Thijs profil. Men inden jeg gør det, så vil jeg lige få sat en vask over, fordi den her, den er da godt nok også fyldt.
Jeg skal lige til at sortere noget vasketøj. Og i min nye lejlighed, der er der faktisk et separat vaskerum. Det eneste, der er, det er, at jeg selv skal købe vaskemaskine og tørretumbler. Så det skal man også lige bruge penge på. But yes. Jeg har blandt andet den her trøje til salg inde på min Thais zebra bluse. Det er den, jeg har lige her. Jeg har været mega glad for den, men lige pludselig gik jeg bare ikke med den længere. Så derfor valgte jeg at sælge den. Og der er altså en, der gerne vil købe den. Så der tror jeg egentlig bare acceptere bud. Og nu slører jeg altså lige de 9 cifre, men her kan man altså se, hvad man skal skrive på pakken. Og så bliver den ellers bare sendt afsted til køber. Så den er i hvert fald solgt nu. Altså mood, når man bare sidder og hører fucking god musik, og jeg prøver at designe et skab. Jeg er en på mig selv lige nu. Det er altså fedt, det her. Det er altså fedt. Pause lige. I skal by the way lige vide, hvad der skal ske i dag. Om lidt, så kommer der faktisk en køber fra Thais, fordi at jeg har fået solgt en stol. Så det er mega fedt. Det er faktisk den, der står her. Det er sådan en fletstol, som jeg har til min makeup-bord. Og da jeg købte den, så kunne man kun købe en pakkeløsning, hvor man fik 2 stole. Men jeg skulle kun bruge den ene, så den anden har egentlig bare stået her. Så nu har jeg lige fået den solgt. Så det er mega lækkert. Hun kommer i hvert fald snart her og afhenter den. Og det kan man jo også med Thais sælge sådan nogle her ting, og så kan man mødes med sælgeren og sådan noget, så det er mega nice. Så det er fedt lige at få den solgt. Men senere i dag, der er faktisk også blevet inviteret til gallapremiere, og der tager jeg simpelthen Myrerne med. Vi skal ind og se Alle for 4. Jeg har set alle de andre film, der var mindre, og nu er der simpelthen kommet en Alle for 4. Inden vi tager derhen, der tager vi ud og spise på en restaurant, der hedder Ravnsborg. Den ligger på Nørrebro, lige ved Ravnsborggade. Så der skal vi hen og spise kl. 18, og så tager vi ellers bare mod Imperial efter, hvor vi er inviteret til sådan noget pre-VIP arrangement inden filmstart. Så det bliver mega hyggeligt. Det vil jeg bare lige opdatere på, men så vil jeg bare lige høre lidt musik videre og hygge mig. Klokken den er lidt i 6, og jeg har booket bord på Ravnsborg Kitchen and Bar her kl. 18. Jeg skal som sagt derhen og spise med Katrina, og jeg tænker lige, at jeg vil krølle mit hår lidt. Jeg kan nemlig godt lide at have sådan lidt krøller i håret, det synes jeg er meget pænt. I hvert fald, Katrinas tog blev aflyst, så hun er lige et kvarter forsinket, men det bliver faktisk en mega god aften. Mega god onsdag aften. Der var rigtig mange, der spørger, hvordan jeg krøller mit hår, men jeg bruger bare sådan et krøllehånd. Så jeg vil egentlig bare lige krølle mit hår færdigt, og så vil jeg egentlig bare hoppe ud af døren. Nu har jeg fået gjort mig helt klar til aftens strabat. Jeg er med til det her mørkeblå denim sæt på fra Naked. Det er i form af sådan en her sådan jakkeagtig, vildt nice. Og så sådan nogle store baggy bukser. Hov, jeg skulle da spild på dem her. Hvad er det? Hvor igen typisk mig, ikke? Nu skal jeg bruge tid på lige at prøve at fjerne det. Og nej, jeg skifter eddermane med det. Det har jeg ikke engang givet at finde en klud frem. Jeg bare lige tager hjørnet af mit håndklæde og gør det vort. Det er da godt nok belastende. Åh, det går heldigvis nemt væk. Og så har jeg taget de her New Balance på, fordi de har de her mørkeblå sådan detaljer, og jeg synes faktisk, de ser mega seje ud. Topper lige outfittet med min Balenciaga-taske og mine Prada solbriller. Så er vi eddermame klar, så lad os bare gå ud af døren. Nu sidder jeg lige herude. Jeg venter lige på Myrna, hun kommer. Klokken er 6:08. Det er mega lækkert her. Man kan få en masse lækre ting. Jeg har været her ret meget. Den her pasta, den er mega god. Og deres fritter er også virkelig gode. Så! Kunne man lige se det her? De er gode, de der briller. Ja, de er fra Prag, er de? Nej. De er fra Kina. Det er ikke, at vi supporter det. Min lille søster har lavet en bestilling, og jeg havde set de her på en TikTok, og så tænkte jeg, at jeg er nødt til at tjekke dem ud, og de er faktisk fra Shein. Og jeg synes faktisk, det er virkelig fede. Det ser meget sådan vintage ud. Så de store ting sker i livet. Jeg ved ikke, om jeg tør at sige mit, for det er ikke sådan 100% endnu. Manifest, you know? Manifest, ja. Vi er ret sikre på. Jeg lærte Myrna at manifestere, og så fik hun en lejlighed inde i Indre By. Så det, der sker simpelthen, det er, at der er fest på gaden. Hold da op. Det, der sker, det er, at Myrna, hun har fået et værelse inde i Indre København i en lejlighed. Så nice. Jeg har fået en lejlighed. Og Myrna skal også starte på sit drømmestudie. Ja, jeg skal faktisk starte på KEA, på den linje, der hedder designteknolog. Det er sådan noget, jeg har drømt om i virkelig lang tid. Og så lavede jeg en lang optagelsesprøve tilbage i efteråret, og så blev jeg ved sidste uge, at jeg var kommet ind. Og det syge er, at der er 800, der sådan ansøger, og der er kun 40, der kommer ind. Og ja. Myrna er simpelthen en af de 40, det er helt sindssygt. Ja, på den linje, som jeg har valgt. Ja, designteknolog. Ja, så der sker virkelig mange ting. Og jeg har også lige fået job. Hvor? Hos Emilie, hos Little House. What? Det er vildt. Nå, high five for livet. High five for livet, det er faktisk rigtigt. Fuck, det er gode tider lige nu. Det er det virkelig. Vi skal nyde det. Vi skal nyde det, og det er sommer. Og der er lortelys. Og der kommer hedebølge de næste par dage, så vi har planer om at tage en livet løs. Det skal vi i hvert fald. Det er en vibe, det her. Det er en vibe. Og nu har vi bestilt lækkert mad, og glæder os til, det kommer. Vi vender tilbage nu, om den kommer. Så har vi fået vores mad. Jeg har fået sådan en trøffelpasta og nogle fritter. Og Myrna har fået en kartoffelpizza. Fordi det gør og så har vi nogle Pepsi Max her. Så vi vil bare spise.
nu har vi været ude at spise, og nu sidder vi lige ved busstoppestedet, fordi at nu skal vi til Imperial, fordi at vi skal ind til den her gala-premiere. Og vi er også blevet taget til sådan et lidt VIP, som kom før og få nogle drinks-event derinde, så der skal vi også lige hen. Magte det godt, Mirna? Det gjorde det. Det var så hyggeligt. Vi kan godt anbefale Ravnsborg. Ja. Det er faktisk et rigtig hyggeligt sted. Så nu befinder vi os bare på Nørrebrogade og venter på bussen. Og tænk, du skal flytte, altså ny lejlighed og alt muligt. Ja. Det bliver jo kæmpe omvendning. Ja, det glæder. Og lave flyttevlogs. Ej ja. Nu er det jo helt nyt flyttekontent og indretning, og for det er jo en meget større lejlighed. Ja. Der skal nok komme mange gode videoer. Ja. Nu er vi kommet ind til Imperial her til gallepremieren, og jeg står lige sammen med myrerne. Og vi står lige her på den røde løber, fordi vi skulle lige have skudt nogle billeder foran væggen her. Det der var godt at vide, inden man spiser sin egen tomme. Ja, der er lige blevet lined op her. Ej, det ser godt ud, myrerne. Det kan være, man lige skulle tage det der, altså, min yndlings for Frankies. Den, så der også, den der er også bare god. Ja, den er også bare god. Ja. Så lidt pizza. Nu er der kommet en del flere mennesker. Og her sidder jeg sammen med den legendariske NV Fotos. Ej, tak for at komme med. Natasha, vi er tjekke til vlogs ud, hvis vi gælder at gøre det. Ej, hvor er du sød. Muligt. Ja, tak. Skal vi lige lave det til alle? Ja. I hvert fald, vi er til event. Vi hygger. Jeg har lige fortalt lidt, at jeg flytter på Vesterbro. Så vi bliver... Og vi bliver naboer. Ak, der henne af. Jeg glæder mig, så er der kaffe. Ja. Nu sidder vi inde i salen, og vi glæder os til at se den her film. Jeg glæder mig i hvert fald rigtig meget. Det gør jeg. De andre har været så grineren. Nå, man kan se dit øre der. Se, prøv lige at kigge lidt mere hen mod mig. Der, kan du godt se det? Det er fordi inde i maven, der lå myrnes øre sådan her. Så da hun blev født, det så lige var hendes øre sådan her. Og så var hun til lægen og fik det opereret op, da hun var lille. Okay, nu fortæller jeg historien. Da jeg var lille, altså da jeg lå i min mors mave, så var mit øre sådan her. Og så foldede det sig sådan ud, da jeg blev større. Da jeg var yngre, så havde jeg stadig sådan lidt mærkelige ører, så fik jeg faktisk opereret det ind. Det skal ikke lyde forkert, men det var bare sådan, de spurgte mig bare en dag, om jeg ville have det opereret. Så var sådan, jamen det kan jeg da godt, jeg ved ikke engang, hvor gammel jeg var. Men i dag er jeg jo virkelig glad for det, for ellers mit øre, det sad sådan her. Det er også bare... Nu sidder det kun lidt. Ja, og jeg kan faktisk godt lide det. Det er sådan lidt et, hvad hedder sådan noget? Et træk-glimmer. Ligesom jeg har den der hud. Ja, lige præcis. Det er sådan lidt en... Hvad er ordet, jeg leder efter? Det er unikke... Ja, sådan lidt et træk. Kendetegn med en. Kendetegn. Vi har fået noget familieguff og en hel M&M-pose. Klokken den er 12:15, og nu har vi været inde i se film. Det var meget hyggeligt. Det var meget god. Ja. Så jeg skal sige farvel til Mirna nu. Ja. Og hun tør vitterligt ikke engang gå her op, og hovedbanen ligger vitterligt lige der. Så jeg siger til hende, hvis du skal flytte herind alene, du er nødt til at ture det der. Ja, jeg skal gå hele vejen hjem alene nu. Gør det også nu. Ja, det er godt. Vi ses. Tak for at du tog mig med. Ja, det var mega hyggeligt. Hej hej. Nu er jeg hjemme. Jeg synes altid, det er så hyggeligt at være til sådan nogle events her. Jeg tager lige mit hår op, så jeg kan fjerne min makeup. Ej, og så var vi til det der event. Og Katrine og jeg, vi skal sidde ved siden af en. Og så siger vedkommende bare sådan, jamen han er her jo kun fordi, at han har hørt, det er en dårlig film, og det bliver jo sjovt. Og jamen ja, og den var mega dårlig, og det var derfor, de var her, for det var grineren og så dårlige film. Og jeg tænkte bare, hvad fanden er det for noget at sidde og sige? Ja, så sad han også bare under hele filmen, og sådan, hver gang der var nogen, der grinede, så var han sådan, for grin. Når de er sådan lortefilm det her. Hvor jeg bare tænker sådan, okay, hvorfor er du her så? Ej, jeg er lidt målløs over nogle personer nogle gange. Ej, det synes jeg bare er sådan uforskammet sådan noget. Altså, du bliver inviteret til en gala-premiere. Sådan, hvis du bare tænkte at komme og sidde her. Altså, det var også bare sådan sejeste. Så det her, vi sad bare og var sådan, vi glæder os bare til at se filmen og se, hvordan den bliver og sådan noget. Sådan noget, det synes jeg er mærkeligt opførsel. Det er sådan virkelig sådan, så bliv hjemme, hvis du synes, den er så dårlig. Altså. Og så sådan, da filmen var færdig, og sådan, folk de klapper, og så sådan, han nægtede bare at klappe, sådan, han klappede overhovedet ikke. Hvor jeg er sådan, okay, altså sådan, seriøst. det forstår jeg ikke. Jeg kan bare ikke lide, når folk begynder at være sådan, jeg er for god til det her. Det synes jeg, altså, så mister man ligesom den der charme. Og man skal faktisk virkelig passe på med det, fordi storhedsvanvid, altså det er virkelig en ting. Altså jeg synes oprigtigt, det er synd for folk, der bliver ramt af det, fordi at det er som om, de ikke helt selv fatter det. Jeg synes, man skal være humbled og ydmyg igennem det hele. Altså jeg ser mig også fuldstændig på lige fod med alle andre mennesker. Og sådan folk, der springer over i køer og sådan noget. Altså sådan noget kan jeg ikke. Og det er bare sådan en helt anden situation, og jeg ved ikke, hvorfor jeg siger det her, men det er sådan noget, det er sådan noget behavior, det kan jeg bare ikke. Det er sådan folk, der smider skrald på jorden og sådan noget. Altså sådan, hvad tror du, hvem tror du lige samler det der op for dig? Altså, hvor er det lidt ondt i hjertet over. Fuck, jeg deler egentlig meget mere. Men det er også fordi, jeg ved, hvor søde I er.
Nå, men her til sidst, der vil jeg også bare lige sige, at I skal huske at tjekke min Thijs profil ud, fordi at når den her video, den kommer op, så har jeg simpelthen fået lagt en masse ting op på min Thijs profil. Det kan jo være, at I finder nogle items, hvor I tænker sådan, ej, det der er ret fedt. Og så kan I jo også gå ind og følge mig derinde, hvis det er. Jeg ved jo i hvert fald, at I har fået lagt en masse ting op her de kommende dage. Så helt klart tjek Thijs ud og tjek beskrivelseboksen ud. Og hvis I har set hele vejen hertil, så gå ned i kommentarfeltet og skriv. Hvad skal I skrive? Gå ned i kommentarfeltet og skriv, hvad farve jeres tandbørste er. Min tandbørste lige nu, den er lilla. Det kan være, at I sådan altid har den samme farve. Altså, jeg skifter lidt. Men jeg har i hvert fald en lilla lige nu. Og der er ikke meget tandpasta tilbage. Så vil jeg først og fremmest takke dig for at se hele vejen hertil. Og så vil jeg selvfølgelig like-reacte din kommentar. Nu vil jeg bare sende dig. Og så vil jeg bare sige, at vi ses selvfølgelig i alle mine fremtidsvideoer. Hej hej!